Naturpark Åmosen på Vestsjælland er med sin unikke natur og rige historie et aktivt udflugtsmål for hele familien. Åmosen er et unikt skatkammer af kulturhistorie og natur. Her er gjort enestående fund fra både stenalderen og vikingetiden. Det vidner om samspil mellem natur og menneske igennem næsten 13.000 år. Naturpark Åmosen rummer både skov og bakkelandskaber og store søer og åer, og et rigtig flot og varieret landskab, hvor der indimellem ligger en række kulturperler i form af godser og kirker osv. Det går hele vejen ud til kysten, ud ved Storebælt, hvor der også er en fantastisk god strand med blå flag. Så det er et spændende og varieret landskab, både natur- og kulturmæssigt. Vores spor i landskabet hjælper dig tæt på kulturhistorien flere steder i naturparken. Du finder spor i Store Åmose og ved Tissø. Havørnen yngler i naturparken, og i Store Åmose kan du om efteråret høre Danmarks største pattedyr, kronhjorten, i brunst. Ved Tissø har en vikingekonge haft hovedsæde. Du kan se spor af bygningerne fra dengang, og Danmarks største guldfund fra vikingetiden stammer herfra. Når du er på besøg i naturparken, kan du også udforske Danmarks historie ved resterne af dronning Margrethe den Førstes voldsted Skeisholm, eller du kan opleve det spændende fugleliv fra parkens fugletårne. Begynd dit eventyr i Naturpark Åmosen på Fugledegård. Herfra har et af vores spor i landskabet udgang. Du kan sove i shelter eller lave bål. Der er mulighed for eksempel at afholde en børnefødselsdag. Der er mulighed for at lave en familieudflugt, piknik. Der er mulighed for at se på noget af det fantastiske fugleliv. Vi har etableret Danmarks bedste og flotteste fugleskjul her ved Tissø. Et stort, flot fugleskjul, hvor man kan gemme sig i. Det vil sige, at man kan gå ned, og så kan man stå bag sådan nogle ruder, som gør en usynlig for fuglene. Og så vil man kunne opleve noget af Nordeuropas bedste fugleliv lige uden foran vinduerne. Du kan også finde informationsmateriale med inspiration til gåture og se udstillingen om vikingerne ved Tissø. Du kan finde flere oplysninger og se vores aktivitetskalender på naturparkåmosen.dk eller på Naturpark Åmosens Facebook-side. God fornøjelse.